hvad gør vi? Nej, han spurgte bare lige til at have. Oliver Jeppe, 18 år, defensiv midtbane og anfører på Brøndby 19. Okay, jeg prøver lige en til det. Jeg skulle sige det langsomt. Nu er du cyklet. Ja, nu er cyklet. Jeg cyklede mig, mand. CS, I vinder 4-1 over Esbjerg i sæsonens sidste kamp. Var det den afslutning på sæsonen, som du havde håbet på at se fra spillerne? Ja, det var det vel egentlig. Det var... Jeg vil gerne lave noget, som vi kunne huske lidt tilbage på i løbet af de næste 2 måneder, hvor vi ikke spiller. Så en ting var at vinde, men jeg synes også, vi vandt fortjent, og jeg synes, der er mange gode præstationer. Og så det var jo ikke skrevet meget bedre end i dag. Hvad var det, der lykkedes for jer? Altså, hvad var det, I fik til at køre? Jamen, jeg synes, at vi fik kombineret lidt af vores pres og genpres og nogle af de ting, vi gerne vil. Og så fik vi taget fat i bolden. Fik lov at spille på en god bane, hurtig bane. Og så ser man jo, at vi har nogle gode spillere på det hold her, når de lige får spillet lidt sammen og har fået lidt relationer, som de har på det sidste. Så ser det sgu meget godt ud. Det var dejligt at slutte af med en sejr og gå på ferie med noget man er tilfreds med og noget man kan stå indenfor. Efter en lidt svær sæson med nogle dårlige resultater, så det er dejligt at slutte af på en god måde. Der har ikke været nogen tvivl om, at vi ikke har haft den bedste sæson med de gode resultater, men det er fedt at få afsluttet på en god måde med en sejr over Esbjerg. Ja, hvordan har du oplevet det her forår, som jo startede så godt, og så kom der nogle solide bump på vejen, og så får I slutte af sådan her? Det har været ligesom at tage i Tivoli og prøve at forlyste sig. Det har været både gode og dårlige nedture. Jeg er glad for, at vi fik sluttet godt af. Ja, man kan sige, at første halvsæson, det var helt klart den bedste del, kan man sige. Få nogle gode resultater mod topholdene især. Og så ja, efter vinterpausen, så... at det ligesom bare gået ned ad bak. Vi har haft nogle svære kampe, hvor vi har svært ved at have en bund i holdet, og hvor vi er lukket bare for mange mål ind. Så jeg vil helt godt sige, at første halvsæson var bedst, og så anden halvsæson lidt dårligere. Ja, jeg synes, det har været lærerigt, men jeg synes også, det har været rodet. Det tror jeg også, spillerne har. Altså, vi har Vi har spillet med mange forskellige spillere, vi har spillet med mange forskellige konstellationer. Og lærerigt også på nogle punkter også godt, at vi har fået set mange spillere. Vi har både fået bragt U17 og U16 spillere med ind, men det er klart, at bare sådan en kamp i dag, hvor vi vil for første gang i lang tid, kan sætte noget, der ligner det samme hold, som vi bare kunne i sidste uge. Det betyder noget for spillerne, det betyder noget for den måde, man kan gå ind til en kamp på og referere tilbage til noget af det, vi har været i gang med. Og det var vel noget af det, jeg synes, der kendetegnede de første 4 kampe, vi havde også. Det var, at vi kunne spille med den samme gruppe. Og det er ikke et spørgsmål om, at dem, der så er kommet ind imellem, har gjort det dårligt. Det er et spørgsmål om, at der måske har været nogle ting, der har givet mange byt, og der har givet mange forskellige konstellationer, som har gjort, at det er blevet lidt rodet. Men også selvfølgelig lærerigt, fordi vi har set nogle spillere i nogle situationer, vi ikke har set dem i normalt. Men det er blevet lige rodet nok. Har det været sådan en utilsigtet mentaltræning, I er blevet kastet ud i forhold til de her store nederlag, som I lige pludselig bumlede ind i undervejs? Ja, det synes jeg. Det synes jeg, det har. Som jeg også siger, så har det har været en hård en, fordi at på det tidspunkt af sæsonen også, hvor den er ved at stoppe, der alle de der tanker, man har selv, det man kæmper med, men sgu også det pres, der kan komme udefra, altså ikke mindst på spillerne, fordi det er en... Altså, det er jo bare en klub, hvor det forpligter at gå ud og spille og komme ud og repræsentere Brøndby. Og når vi så kommer ud på den måde, vi gør og taber så stort, det er der sgu ikke nogen, der synes, det er sjovt. Og der kan historien bare hurtigt blive det her med, at man ikke gider, eller nu er sæsonen alligevel spillet færdig. Og det har altså ikke på noget tidspunkt været tilfældet. Men det bliver selvforstærkende, fordi at vi vil gerne, og det har gjort ondt på de spillere der, at der er sket det, der er sket, specielt i de der to... kampe, der kom lige efter hinanden, FCK-kampen også. Det var virkelig en hård ned at knække. Vi har jo prøvet at ændre lidt på taktikken, og bare en mentalitet, så vi har en mentalitet, hvor det betyder noget, at hvis der kommer mål ind. Hvor måske førhen, så kunne man hurtigt komme videre, men skal man selvfølgelig også nu, men at det ligesom betyder noget, at det ligesom virkelig skal gøre ondt, når der kommer et mål ind. Så helt klart mentaliteten er en stor ting af det. Det har været svært, det har det sgu. Vi har også, inde i omklædningsrummet har vi også været meget, vi har talt om det meget, og været meget om, hvordan vi skal forvente. Og så er jeg selvfølgelig glad for, at vi
selvfølgelig i dag fik vendt med en god præcision mod Esbjerg. Hvad var det, I gerne ville ud og vise i dag, og som du også synes, I lykkedes med? Det var, at vi skulle følge op på den gode præcision, som vi havde mod Randers, hvor vi desværre ikke fik en sejr med hjem. Men hvor vi også spillede en god kamp, hvor vi også var uheldige. Ja, det følte jeg, vi gjorde 100%. Og hvis du skal sætte nogle ord på din egen sæson, du startede med at være sådan lidt ude af holdet, men man må sige, du fået arbejdet derind. Ja, jeg føler også, ja, som du siger i starten, der var jeg ikke så meget over holdet, men her det seneste stykke tid, der har jeg været inde i en god team og spillet rigtig god kampe, og så må vi se, hvad der sker. Nu laver du det der smil igen, som du også gjorde i vinter. Altså, gør du forhåbninger om at få lov at starte op med Superliga-holdet? Nej, det er der altid forhåbninger om, men ja, vi må se. Men har der været noget sådan, i forhold til, at du har trænet med og sådan noget? Hvordan har det været ligesom, at komme tættere på? Du var med på træningslejr selvfølgelig også. Ja, jeg har trænet med nogle par gange, men det har ikke været noget fast. Men ja, jeg tror, efter sommer, der kommer der noget mere fast på spil. Det glæder du dig vel til? Ja, altså, det glæder mig så altid til. Jeg har været oppe og spille lidt med Superligaen og få nogle gode oplevelser der. Og ja, jeg føler, at jeg udvikler mig utrolig meget ja, efter vinterpausen. Så ja. Det er meget godt. God halvsæson for mig. Føler du dig klar til mere? Altså mere, ja. Superliga? Ja, helt klart. Helt klart. Det er helt klart målet for næste år. Så ja, det er helt klart. Du var jo med på bænken over i Viborg og blev kaldt ned af fansene. Hvordan var det? Det var utrolig fedt lige at ligesom prøve det. Bare alt i alt en utrolig fed oplevelse. Jeg er helt klart noget, jeg ikke kommer til at glemme i lang tid. Kan du godt mærke den der stolthed, der også er blandt fansene, når det er nogle af vores egne, som kommer fra vores egen ungdom? Ja, helt klart. Det der har været meget at snakke om jo. Så ja, det er dejligt at se, at de tror på os, og de gerne vil os mere. Så ja, det er meget fedt. Så næste sæson, Superliga-debut måske til Ledby Brå? Det håber vi. Nej, men jeg synes, at der er mange, der gør det godt. Jeg synes, der er mange, der har spillet nogle gode kampe, og så er det rigtigt, der lige har været en lille periode, hvor der har været dyk, og der er også nogle af de gode spillere, der har været med i den. Men jeg synes, over det her halvår og over den periode, der var op til vinter, der synes jeg, der var mange spillere, der gjorde det rigtig godt. Jeg synes, der er mange spillere, der har været på toppen af det, jeg har set, og der er mange spillere, der på trods af første år og så videre, så synes jeg, de har udviklet sig lige så godt som mange af de andre spillere, vi har sendt op af. En anden kommer der. Havde jeg noget? Lige til sidst. Jo, bare lige. Nu, det var sæsonens sidste kamp, det var relativt tidligt, 30. maj. Så hvad kommer den næste måneds tid til at byde på for U19-spillerne? Ja, altså vi har jo 3 uger, som du siger, som bliver lidt anderledes, fordi der er ikke nogen kampe, der er ikke nogen ting, U17-spillere videre. Man kan sige, at vi har haft en U19-trup, hvor vi har været meget afhængige af U17-spillere for at kunne stille hold, og de skal selvfølgelig prioriteres i U17-kampene. Så vi har en 10-11-12 spillere tilbage, og der arbejder vi lidt mere individuelt, og vi arbejder lidt mere målrettet med den enkelte spiller. Der er nogen, der skal ligge lidt på fysisk, der er nogen, der skal gøres klar til en opstart med førsteholdet, og godt kan få lidt mere fitness og lidt mere load på det, fordi de har lidt kortere ferie. Der er nogen, der har nogle individuelle ønsker til noget af det, de skal lave, så vi prøver måske med den her gruppe at bruge alle specialisterne til at fordele det lidt ud, så vi ikke træner gruppen så meget, men vi prøver at sige, okay, nu har vi tid til at dykke ned i den enkelte. Og er virkelig også opsat på, at det er et projekt. Altså, vi går på ferie, når vi går på ferie, og der er 3 uger til. Fedt. Tak for det, Sejers. Og tillykke med sejren. Tak.